Lige så længe børn er blevet lagt i seng om aftenen, har de vidst, at der var monstre i deres skabe. Men de har aldrig vidst, at monstrene ikke af sig selv er skræmmende. Jeg kan ikke komme til time. Jeg har ikke noget tøj på. De må gå i skole for at lære det. Monsters University. Hey, okay. Meget morsomt, Sullivan. Du ser skarp ud, Wazowski. Hvis du skal tage gas på nogen, så find i det mindste på noget mere begavet. Hvad sker der? Bliver jeg ikke helt med? Skolestart sommeren 2013. Jeg elsker at gå i skole.